Hej, her på den her channel her, Makeup is my life, vil jeg begynde at vlogge, whatever, hvad ellers jeg kalder det, på dansk. Jeg begynde at vlogge om min hverdag og vise de billeder jeg tager og sådan noget. Lidt en inspiration fra Gizmo og Anna-Mette. Jeg håber ikke hun har det som om jeg stjæler noget, for det gør jeg ikke. Jeg er bare inspireret for hende, så jeg også tror, jeg kommer til at nogle gange lade noget engelsk ord til, men jeg finder vant til at snakke engelsk. Så jeg vil gerne være fotograf, når jeg bliver stor, eller når jeg skal uddanne sådan noget. Enten kok, stylist, fotograf, jeg ved ikke lige nu, så derfor går jeg rundt og tager rigtig mange billeder og sådan noget. Men jeg har ikke det bedste kamera, mit på 5 megapixel. Hvis du har det inde i sådan du kan sætte det som, hvis nu du tager et billede, så kan du sætte den ind i den ting, der hedder stearin, så du kan også sætte et fyrværkeri og portrætdame, portrætmand og sport og sådan noget. Så det er godt, hvis du får den ind i det rigtige tema, så er det et godt kamera, der mener den. Så kan jeg også godt lide at tage billeder med min mobil. Og det synes jeg, det er godt nok. Jeg har 2 megapixel, så det er ikke sådan et, der kan fokusere. Hvis det er det er ikke sådan et, der kan fokusere på. Hvis man fokuserer kun på det her, så fokuserer den også på det der bagved. Det er sådan, den kan ikke fokusere, så den kan kun fokusere på det her og ikke det bagved. Så, fordi det er jo ikke et kamera på den måde. Det her billede her, det kan jeg rigtig godt lide. Jeg er rigtig fan. Men gør den på Anna Musen 88, så hvis du søger på det, så kan man se nogle billeder, jeg har taget. De her billeder har jeg på mobilen. Så jeg ved ikke, om du kan se det, men den fokuserer både på det der bagved og på det der her foran. Så. Men ja, hvis jeg nu får nogle flere penge på et tidspunkt, tror jeg vil købe et Canon på 10 megapixel, tror jeg det er. Eller sådan et stort et. Jeg har mange penge, men jeg kan godt spare på dem, fordi at jeg har selv købt min mobil til 1000, og lidt over 1000, så jeg kan godt lige spare lidt, ikke? Så jeg vil lige vise jer nogle af billederne. Nu jeg bedst kan lide dem, vil jeg lige vise efter videoen. Men ja. Så næste video vil nok muligvis være noget om mig. Hvor jeg ligesom siger noget om mig. Det er en præsentation, så jeg kan sige på den måde. Så ja. Jeg håber vi ses snart. Hej hej. Did I look